Jeg har et dilemma til dig. Skal de lande, som udleder mest CO2 og som skader klimaet rigtig meget, gøre mere for de lande, som det går mest ud over? Det bliver lige nu diskuteret til et stort klimatopmøde. Det er her i Egypten, at verdens ledere er samlet til møde. De taler om klimaet og skal sammen finde ud af, hvordan de kan gøre mere for at forhindre klimaforandringer. Topmødet hedder COP27. COP står for Conference of Parties, altså en konference for alle verdens lande. Og 27, ja, det betyder bare, at det er 27. gang, mødet bliver holdt. COP27 foregår i Egypten, men det kommer i høj grad til at handle om for eksempel det område, jeg er i lige nu, nemlig Sindh-provinsen i Pakistan. DR's klimakorrespondent Tøger er taget til Pakistan. Her havde de i sommer en voldsom regnsæson, hvor en tredjedel af landet blev oversvømmet. Og eksperter siger, at det blandt andet hænger sammen med klimaforandringer. Nu er vi i november, men prøv lige at se rundt om. Der er stadigvæk fyldt med vand. Vand, der ikke burde være her. Mange i Pakistan har mistet deres hjem på grund af oversvømmelserne. Blandt andre Hajani, der nu bor i et telt med sin familie. Det er de rigeste lande i verden, som udleder mest CO2. For eksempel USA og lande i Europa. Men det er ikke dem, der bliver hårdest ramt af de problemer, som klimaforandringerne skaber. Så som tørke, oversvømmelser og skovbrande, det er de fattigste lande. Eksempelvis Pakistan. How many more wake-up calls does the world, do world leaders actually need? A third of Pakistan underwater. Ifølge en ny rapport vil det koste Pakistan 350 milliarder kroner at reparere alt det, der er blevet ødelagt. Og den regning har Pakistan tænkt sig at tage med til COP27 og sige til USA, til Europa, det er altså jeres drivhusgasudledninger, der har været med til at skabe de her ekstreme klimakatastrofer. I har også en del af regningen. Så på mødet skal verdens lande altså blandt andet tale om de rige lande skal hjælpe de fattige lande med at betale. We are tired of their blah blah blah. Flere har kritiseret klimatopmødet for, at der bliver snakket for meget og gjort for lidt. For eksempel var den svenske klimaaktivist Greta Thunberg ret skuffet over mødet sidste år. We don't need any more empty promises. Derfor vil hun ikke være med i år. Til gengæld kommer en anden vigtig person, nemlig USA's præsident Joe Biden. Det er et positivt tegn, fordi hvis de store lande begynder at rykke, så er det, vi får endelig gjort noget ved de her ekstreme menneskeskabte drivhusgasser, som er derude. Og Tøger og mange andre synes også, at de her møder er vigtige, fordi de sætter fokus på klima og får landene til at samarbejde mere om at gøre noget. Verdens ledere har stadig tid til at finde på klimaløsninger. COP27 slutter nemlig først fredag i næste uge.